også fuld skrald. Det kan jeg godt lide, men du fejler det altså. Nej, du er sådan en stor. Det gør du sgu meget godt. Nåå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  Hvad du har mange gejler på samvittighed. Hvor er en misser? Nej, jeg rammer to. Ej, jeg rammer to, man. Jeg glemte håndbremsen, mand. Nej, hvor der lugter. Ej. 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 Du gør det godt. Du har bare ramt tre gejler. Kom igen. Nej, det. Nu er det ej, mand. Det er en god tid, det her. Kan du mærke det? Nej, det kan jeg da ikke. Go, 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 go. Shit! Oh, Josh. Oh, too fast. Yeah, I think so too. Ah, Josh, you're actually good. Oi! Oi! Okay, you're good. Very good driving. No, no, no. Ah! Oi! Oh, yeah, that was close. What's that? Oi! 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 Josh, you're fast, you're fast. Oi! Nej, en vindertid. Ja, det tror jeg også. I think this is the best, Josh. Sorry to say.